Jeg har valgt at læse webudvikling, fordi jeg synes, det er utroligt spændende det her med at kunne kombinere en form for brugeroplevelse med noget digitalt og hele den her programmering bagved. I forvejen har jeg arbejdet lidt med det på multimediedesign, men havde egentlig lyst til at lære endnu mere, så derfor valgte jeg at starte på webudvikling. På uddannelsen der lærer vi alt omkring webudvikling, lige fra sådan, hvordan man bygger en hjemmeside til sådan selve brugeroplevelsen og sikkerheden bagved. Så det er ikke bare, at vi sidder og programmerer kode, det er faktisk også, hvad er en god brugeroplevelse, hvad er sådan, psykologien bagved det her, hvad er et godt design og hvad fungerer godt for folk. Så det er meget mere end bare, at man sidder og programmerer. Det er utroligt spændende.